Det her klip er sponsoreret af Danske Spil. Emil Larsen. Svær aflevering fra Festersen. Makrini bliver sat. Vingård med tempo. Der er masser af plads til Thordardinsson i højre side. Vingård går på mål! Og Martin Vingård fortsætter med at stikke dybe spyd i OB'erne. Hvis han sprinter med det samme, det skal da kunne. Og Lasse Nielsen er jo nødt til at åbne, og det er forrygende spark ind af Vingård. Men igen OB, når de mister bolden, at de kan få lukket det tidligere. Nordsjælland har jo rigtig mange pasninger i holdet normalt, men når de erobrer den, så går det stærkt. Spiller de direkte. Boldgaver, der bliver givet væk. Falker mellem straffespark til OB. En super mulighed for Fynboerne. Står Festersen klar. Festersen vinder for OB. Fynboerne er tilbage, og den snært af Klask, der måske var på vej efter den første fejl, og det første mål imod, er i hvert fald afblæst. Rasmus Falk. Fin bold ind til Festersen. Festersen! Ja, det er fremragende spillet. Topscoreren er tilbage. Rasmus Festersen vender det på hovedet for OB. Super opspil. Festersen fejler flot ud om Ramon. 2 mod 2. Festersen. Der. Festersen! Hattrick af Rasmus Festersen, der sænker FC Nordsjælland og brøler OB ud af den nærværende krise. Der træder han over. Fanger Marksø her. Sohor. Godt med plads. Sohor! OB æder tigerne levende. Kenneth Sohor klasker den ind. Godt set, når de orienterer sig, bringer bolden med frem, eller lader bare bolden hoppe og brager til den. Thomasen. Greve! Mathias Greve!